Han har brugt det flere gange. Kom så begge to. Kom nu, Daniel. Flot, Martin. Kom igen, Daniel. Kom nu, Daniel, lige det sidste. Det er nu ved, Daniel. Kom nu. Flot kæmpe. Kom nu, begge to. Rigtig flot kæmpe. Svend Martin. Ja. Svend Martin. Hvad? Kommer det med Facebook? Det her, det ved jeg ikke, om det gør. Den har jeg ikke, men jeg tager den, der kommer. Det giver den da gas. For lang tid. Er det det der mobil? Nej. Kamera. Kan nu bare komme nu, Daniel, lige det sidste. Flot, Martin, kom nu. Kom nu, Daniel. Ja. Ej, ikke. Pas på maven, Daniel. Daniel, du skal ikke lade dig trække. Daniel, fuld gas, kom nu. Daniel, kom nu, du skal ikke. Philip, pas lige på. Daniel, kom nu. Ind på Martin. Det sidste.
Godt kæmpet begge to. Pas på, du ikke røde, Daniel. Godt kæmpe, de to. Take us out of us.